Hej og velkommen til naturen. I dag skal vi op på en bakke. Kom, Victor. Det her ligner en flamme, men det er det ikke. Det er jul. Ja, lad os gå længere op. Åh, det er uhyggeligt. Og meget svært. Men faktisk går det meget godt. Ja, ja. Høj oppe. Og der er stadig nogle spidt til. Victor, din bevægelse er alt for hurtigt. Ja, undskyld. Så er vi noget højt oppe. Sådan længere op. Helt op til top. Bum. Det her er en motorcykelarena. Wow. Og så er vi bare sådan totalt højt op. Jeg kan se, den her var den ser lettere ud. Lad os se vores skridt op. Og så er du ude, og så er der bedre. Var det det? Det var det for i dag.